gang med. Du siger det. Vi vil gerne lave sådan en challenge ting, så vi vil eksperimentere lidt med at putte noget ting i glas. Vi starter med cola. Film. Det gør jeg også. Lidt op. Og så tager vi Lidt sport. Tager vi lige sådan noget der. Sådan noget grøn saftevand ting. Så vi lige kan få den åben. Og så tager vi lige lidt af det i. Og det skal lige siges, det smager faktisk ret godt. Bare sådan der. Og så hælder vi lidt kakao i. Kakao. Mathilde kakaomælk. Sådan der. Men jeg har ikke hældt noget i. Ja, det gør jeg godt. Jeg skal bare lige sætte den i køleskabet. Sådan der. Sådan der. Og så tager vi noget solbærsaftevand. Åbner du ikke lige sådan, og så lige hælder lidt i. Prøv lige at se, hvor klamt det ser ud. Fy for satan. Sådan der. Og så tager vi noget ketchup. Ja, vi ved, hvis det lyder mærkeligt. Så har vi på lige lidt mere. Sådan der. Og så er der mere hen. Nej, så det var nok det. Og så det er ikke fløde. Så gør vi sådan her. Så hold den lige, og så hælder vi lige lidt vand i. Sådan der. Og så hælder vi lige en ske. Hvordan ligger skeen? Det her, jeg skal nok lige tage det. Så finder vi helt lammet der. Bare ned i vasken med den. Den er lidt... Kan I lige se? Puha. Hvor meget får jeg, hvis jeg drikker den? Ikke noget. Prøv lige duft. Det er værre end sidste. Kom nu, bare prøv. Det lugter af ketchup. Kom, 3, 2, 1, nu. Så hvis jeg skal bælge alt det her. Nej, bare gør. 3, 2, 1, nu. Man kan godt smage ketchup. Kom nu. Man, det der ketchup der, man, det lugter. Bare helt ud. Jeg skal have noget vand. Og det var så det.